Succesen med at hente hjemmeværnsfolk til Afghanistan får nu forsvarsministeren til at overveje at bruge hjemmeværnsfolk til andre opgaver, blandt andet til at passe på landets kaserner. Vi tog til skydeøvelse hos nordjyske hjemmeværnsfolk i dag for at lodde stemningen. Hjemmeværnsfolk på skydebanen. Ofte og ofte bliver hjemmeværnet brugt i skarpe missioner, og det betyder flere øvelser. Forsvarsministerens idé om, at de også skal passe på kasernerne, bliver godt modtaget på skydebanen. Jeg føler, at vi er uddannet til det, og jeg har skrevet under på en kontrakt, hvor jeg kan blive sat ud i sådan nogle situationer, så det har jeg sagt ja til, så det er jeg helt indforstået med. Også hvis det kommer der til, at du bliver nødt til at skyde? Ja, det er jeg helt klar på. Den generelle mangel på soldater og de store våbenkup på Angårdsgård Kaserne har fået politikerne til at overveje, at man ikke i højere grad kan bruge hjemmeværnsfolk, den anden til at passe på hærens våben. Jamen, det, vi har jo set dem, der gør det i øjeblikket, altså forsvaret selv har ikke kunne løse den opgave, og det kunne jo være, at hvis det kunne jo være, at hjemmeværnet kunne løse den opgave. Hold! Inde! Skyd du et skud uden at sikre? Sigte? Ja, åbenbart. Hvad vej pegede pipen? Det var så skrå ned der. Skrå ned? Nej. Så den kom ikke ud over kanten? Nej. Okay, så er vi sådan lidt mere sikre. Selvom hjemmeværnet gerne vil have flere opgaver, peger de samtidig på, at værnet består af frivillige, og det sætter visse begrænsninger. Langvarige driftsopgaver vil være svære for os at løfte, fordi det kræver jo en konstant personelressource at løse nogle opgaver. Men man kan forestille sig, at i en terrorsituation, hvis der var en terrortrussel mod Danmark, så ville man indsætte hjemmeværnet til at løse nogle af de her bevogtningsopgaver, også her i landet. Godt. Kom lige herovre. Vi har lige en situation, vi skal snakke om. Og politikerne har i øjeblikket ingen konkrete planer om at udsende hjemmeværnsfolk.